Ja, i min barndom, der tegnede jeg, som alle børn gør, krigsscener, skibe, der synker, og flyvemaskiner, og soldater, og indianer, og cowboyer. Og så havde jeg også en anden side, som gjorde, at jeg var fuldstændig bevidst om, at jeg skulle ud og tegne naturen. Så jeg sad simpelthen ude i naturen og tegnede direkte ved at se på motivet, og ved at gengive det, jeg så. Og det er den der klassiske tegneskoling, kan du kalde det, for dannelsesrejse, at man simpelthen ser på motivet og gengiver det, man ser. De her skitsebøger, det er min samling af tegninger fra, da jeg var en ung dreng. I min erindring, så var det sådan, at min mor sagde til sine børn, vi er fire søskende, hun sagde til os, hvad vil I helst, vi vaske op, eller vi går ud og tegne? Og det var ligesom et anslag til at komme ud og få tegnet og få malt, og jeg var ret god til at komme ud i en fart, fordi jeg gad ikke vaske op. Jeg hedder Simon Bang, og jeg er født i Finsmark, som er en lille bitte by, der ligger nord for Næstved på Sydsjælland. Og jeg kommer fra en slægt af kunstnere, som har været arbejdende i snart 4 eller 5 generationer. Min far han var pottemager og billedhugger og hed Jakob, og min farfar hed Arne Bang, og han var også billedhugger og keramiker. Og min oldefar hed Christian Bang, og han var kunstmaler. Jeg havde venner som barn, men jeg var jo lidt nørdet, fordi jeg var altid brugt min tid på at tegne, ikke? Og jeg passede min skole sådan, så godt jeg kunne, men jeg egentlig havde jeg mest lyst til at sidde derude og tegne i landskabet. Så jeg havde venner, og jeg var egentlig også vældig, men jeg var ikke særlig optaget af at være kammeratlig, eller gå til fodbold, eller dyrke deres fester, eller sådan noget. Jeg synes faktisk, det var sjovere at passe mit tegneri i virkeligheden. Der har jeg tegnet mit barndomshjem, og der kan man så se, at der har stået en masse hyldetræer her, og en telefonmast, og plankeværk er der stadigvæk, kan man se. Jeg var optaget af motiver i min nære miljø, men jeg var også rigtig meget optaget af motiver, som på en eller anden måde var ved at forsvinde. Så mit fokus har været på landskabet, fordi jeg synes, det sagde noget, altså både psykologisk, men også rent sådan landskabeligt, der sagde det mig noget mere, at sidde og kigge på et landskab. Og der har det været ideen med at lægge noget følelse i den jagttagelse og den måde at gengive landskabet på, der har været, jeg har været optaget af. Kunne man tegne sjælen i huset i virkeligheden? Ikke? Så det har jeg været optaget af at tegne, give de døde ting sjæl, kan du sige. Og dernede, der ligger min farfars hus, Arne Bang. Her til højre, der ligger præstegården, hvor digteren Christian Winther blev født. Og her til venstre, der ligger det, vi kaldte for smedens hus, som var byens smed. Alfred, som boede herinde. Da jeg genså mine skitsebøger for nogle år siden, så kunne jeg pludselig se, at jeg som 13-årig, der havde jeg nået et vist højdepunkt i min produktion allerede der. Og det var faktisk en milepæl, fordi der havde jeg ligesom fået min egen streg og min måde at tegne på, og jeg havde opnået en vis dygtighed. Jeg har aldrig smidt en tegning væk, heller ikke de dårlige tegninger. Jeg har sådan set gemt både de gode og de dårlige. Det har jo været min facitliste. Hver gang jeg havde lavet en dårlig tegning, så vidste jeg, hvorfor den var dårlig. Og så kan jeg måle den op mod de gode. Jeg har udvalgt cirka 60-50 tegninger fra den periode, og udgivet dem i bogform, fordi det har betydet noget for mig at kunne se, at lige her, der var jeg nået til noget, som var ret unikt. Det er meget, meget specielt, at der er en dreng, som har gemt alle sine 3.000 tegninger som barn. Der findes formentlig ikke nogen, der på samme måde har sørget for at arkivere alle de her ting. Altså jeg kan se på min opgørelse, hvis man ligesom siger, hvornår holder man om at være barn, det gør man som 18-årig. Og jeg kan se, at jeg har fra jeg var 5 år gammel til jeg var 18 år, der har jeg tegnet over 3.000 tegninger og malerier. Fordi jeg øvede mig så meget som barn på at tegne, så kan jeg leve af det i dag. Jeg mener, at min far på et tidspunkt har sagt noget, hvor han ligesom, jeg ved ikke, han har råbt af mig, men han har ligesom sagt et eller andet om, at jeg skulle forstå sådan og sådan. Ikke? Men ret tidligt, så kunne jeg godt se, at jeg blev bedre til at tegne, end min far var.
Så jeg havde også min egen idé om, hvornår noget det var godt og skidt. Og nogle få gange kan jeg huske det der med, at min far eller min mor, de kommenterede på mine tegninger. Og enten har det været ros, men det har også været kritik. Og jeg vil sige, at kritikken, den var vigtig, fordi det betød jo, at man lærte noget. Ikke? Du lærer ikke noget af ros, der bliver du bare forkælet og selvoptaget. Men kritik giver mening.